han er jo arrangør af verdensballetten, og så skal vi lige ud og se på, er der noget nyt, vi skal gøre i år, er der noget, vi skal gøre anderledes. Det er 5. år, så vi har meget rutine, men han har altid et eller andet nyt med, så nu skal vi høre, hvad det er. Så det glæder jeg mig til. Hej, Christian. Femte gang, det er 5. gang. Men derfor mener jeg også, at vi har jo styr på det hele. Ja, altså vi ved jo, hvordan det skal være i hvert fald. Ja. Ikke? Scenen her. Scenen her, publikum der, kroen der. Ja. De klæder om over på hovedbygningen, og de synes, det er simpelthen så sjovt at bo op på hovedbygningen og kigge på scenen. Og tribunen, den kommer op igen. Ja, og det er jo det, man har virkelig gode udsigt. Ja, det er faktisk de bedste pladser. Det fandt vi ud af sidste år, ikke? Ja, Nej, det vil ikke sige de bedste pladser, men det er som balkon, ikke? Du har hævet rigtig godt. Ja, det er det. Balkon. Ja. Ja. Og så picnic i park. Ja, det bliver vidunderligt. Ja. Der kommer i år 8 danser. Vi har normalt kun haft 7, men i år kommer der 8 danser. Der kommer 2 operasanger. Jeg har selv den ene af dem i alt beskedenhed. Så kommer der Charlie med violin, og han har den der sindssyge 80 millioner kroners violin med. Den har han med. Og programmet er også næsten lagt, så ja, og de er i gang i London faktisk allerede nu ved at øve. Så det er perfekt? Ja, det er så perfekt. Så kommer der også en ballet, som hedder Chroma, som har gået nogle år, men som også er ny moderne dans. Fordi du sidste år sagde, nu har vi set de her kvinder, som danser fantastisk, og vi har også set mændene, men vi kunne godt tænke os at se mændene lidt mere. Så nu kommer der altså man kalder det en pas de trois, altså det er 3 herrer, der danser. En pas de deux er 2, og nu er der så 3. Det er jo også vildt, at vi har 3 verdensstjerner, der skal danse sammen her. Ja, det er helt vildt. Altså jeg plejer at sige, det er ligesom hvis du har Madonna og Robbie Williams og Elton John og Beyoncé på scenen på samme tid, bare inden for balletens verden. Det er virkelig stjernerne af os. Nej,